Transporter T4. Fantastisk vogn. Ballard sæde. Giver ligesom, jeg ved ikke hvad. Alle lamper lyser. Vindue op og ned. Nej. Fine alufælge. Nedslidt dæk. Ja. Check. Rust ikke lavet ordentligt. Batteri færdig. Ingen vand. Mangler olie. Fantastisk. Ikke særlig rusten. Ingen alufælge. Nå, okay. Reservehjul. Yes. Knokleled færdig. Generator virker ikke. Kan ikke åbne skyde der. Måske ikke. Check. Færdig dæk. Flot toning af ruder. Spray vel at mærke. Jo. Interessant vogn, ikke op F? Generelt indtryk? Nej, ikke særlig flot. Svært hjul.